Jeg synes, den er rigtig flot. Den er sej. Hej Zoe. Ligger du på maven? Det er hårdt arbejde. Det er hårdt arbejde. Kan du ligge på maven? Ja. Okay. Hej. Hej Zoe. Ja. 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 Og benene. Ja. Ja. Hej. Goddag. Kan du ligge på maven? Ja. Hej Coco. Er det noget godt sne? Det er dejligt. Har Kelly været der? Chansa. Chansa. Elsker den her tid på året. Prøv lige at se, hvor flot det er. Solen skinner. Sneen. Hjemme i min mors have. Hvor er det flot. Det kan man da kun blive glad af. Prøv lige at se den sol der. Ej, hvor er det flot. Der er ikke noget bedre end solskinsvejr. Coco og Kelly har fundet en plads lige i solen. Hej Kelly. Og Coco. Ligger du ned af solen? Hej. Coco, kan du give på det? Og Kelly? Hej. Hej Smakke. Hej Coco. Ja, ryste. Ej, det er bare totalt hyggeligt det her. Er det eftermiddagshygge med mine piger? Hvor er Coco henne? Coco. Kender I det, man bare har lyst til at spise sin baby? Det smager så godt. Der er ikke noget bedre end babyduft. Gå tur med hundene i det her fantastisk flotte vejr. Prøv lige at se. Er det ikke flot? Det er virkelig flot. Og Coco har bare travlt med at snuse. Coco. I dag er det den 8. februar, og Zoe hun er 8 uger gammel. Det passer meget godt. 8. februar, 8 uger gammel. Vi ligger lige og sover her på tæppet i en fin stjernekjole. Ja. 8. februar 2015 står dag. 8 uger. Og du sover. Drømmer lidt, tror jeg. Den sidste uge er gået med vildt mange forskellige ting. I mandags der blev min lillebror 19 år. Han blev selvfølgelig fejret med gaver og hygge og alt, hvad der hører til. Zoe er blevet så stor nu, at hun rigtig gerne kunne løfte hovedet og dreje det, når hun ligger på maven. Men det er faktisk stadig ret svært. Hun kan godt lidt en gang imellem, men det er ret svært. Jeg har en hund, som hedder Coco, som I også tit vil kunne se i mine vlogs.
Og hun elsker sne, og hun plejer altid at være fuldstændig skør, når vi er ude og gå tur. Men selvfølgelig var hun det ikke lige, da jeg filmede hende. Vi har været ude rigtig mange gange og gå, også med min mors hund, som hedder Kelly, som er en af Kokos bedste venner. Her i den sidste uge har der bare været det flotteste vejr med sne og frost og solskin. Og jeg ved ikke, hvad det gør ved jer, men jeg bliver altid vildt glad af at opleve den slags vejr. Zoe, hun får flaske, og det er altid en hyggelig tidspunkt på dagen. Især for Coco, som også rigtig gerne vil være med, når der gives flaske. Så vi plejer altid at sidde alle tre og hygge os. Det er altid en hyggelig tid på dagen. Og jeg ved ikke med jer, men der er bare noget med babyer, og de dufter bare dejligt, og man altid nærmest får lyst til at spise dem. Det er bare et eller andet med de babyer der. I lørdags, der var der jo Dansk Melodi Grand Prix, og det skulle vi da selvfølgelig se. Og Zoe, hun så det jo ikke, hun lyttede bare, og hun var faktisk vågen hele aften, selvom hun plejer at ligge og sove på den tidspunkt. Og hun kan virkelig godt lide musik. Der er også tit mange, altså hvis hun er ked af det, eller bare gerne vil beroliges lidt, så kan man bare tænde på noget musik. Det er noget, hun falder virkelig til ro af. Og i forhold til Zoe, så synes jeg, det er så vildt, at der allerede er gået 8 uger siden hun kom til verden. Og det er helt vildt, hvor meget lykke og glæde, at sådan en lille menneske, det kan give i ens liv. Så jeg synes godt nok, de sidste 8 uger, det har været helt fantastisk. Som I kan se på vloggen, så skulle jeg lige prøve en skaterampe uden skateboard eller rulleskøjter eller noget, men det resulterede selvfølgelig lige i et flot, kæmpe blåt mærke på mit højre knæ. Hold da op, det kan godt nok gøre ondt. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg elsker at lave kreative ting, og jeg fik en idé med at lave et hjertefodaftryk af Zoe, for ligesom at kunne huske, hvor gammel hun har været, eller hvor stor hun har været i den her alder. Og det vil I kunne se i den sidste video, som jeg lagde op, og der er et link her nedenunder, så I kan finde den video. Og I kan subscribe til vores kanal her, hvis I vil se flere vlogs fra vores liv. Og så husk selvfølgelig at give os et thumbs up, hvis I kan lide videoen, og ja, vi ses i næste uge. Hej hej!